Hej og velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. Mit navn er Per Holbo. Forleden lagde jeg en video op på kanalen her, hvor jeg kritiserede en udmelding fra Resam, Religion og Samfund. Den video, som Resam har lagt ud, er en opfordring til, at vi i Danmark skal tale sammen, at vi skal bevare næstekærligheden og at vi skal tage godt imod den fremmede. Det er for så vidt meget godt. Men problemet er, som jeg påviste i min video, at de kirkelige ledere med deres medvirken viderebringer og blåstempler en løgn. Nemlig løgnen om, at islam også indeholder næstekærlighed og gæstfrihed over for den fremmede. I den her video, der stikker vi lige et lag dybere og går lidt videre i videoen, men allerførst så skal vi lige have en lille opsamling fra sidst. Danmark, vi har brug for at tale sammen. Vi har brug for at tale sammen om, hvordan vi tager imod, og hvordan vi behandler hinanden. Vi har brug for at tale om vores gæstfrihed. I Danmark har vi altid gjort, hvad vi kunne for at beskytte vores land og vores værdier. Men vi tror også på, at vi bliver stærkere og rigere i mødet med den fremmede. Vores glæde og stolthed over Danmark og vores værdier skal ikke stå i vejen for næstekærligheden til den fremmede. Som jeg sagde i min sidste video, så skal vores stolthed over vores værdier og vores kultur naturligvis ikke stå i vejen for næstekærlighed. Men egentlig så er det også en meget besynderlig opstilling. Vores stolthed over vores kultur og værdier må ikke stå i vejen for næstekærlighed. Jamen, hør nu lige her. Næstekærligheden er jo netop en indflettet del af vores værdier og vores kultur. Så hvorfor sættes det op som et modsætningsforhold? Men nu skal vi lige prøve at høre, hvad baggrunden for hele den her affære den er. Hvad er det, der gør, at de her kirkelige og jødiske og muslimske ledere, de kan udsende sådan en fælles erklæring? Mange af os har en stærk tro. Og mange af de, der kommer hertil, har også en stærk tro. Det ved vi fra møderne og samtalerne med hinanden. Det hele er altså opstået på baggrund af samtale. Og lad mig gøre det fuldstændig klokkeklart. Samtale er altid godt. Jeg gentager, samtale er altid godt. Det, der er mindre godt, det er, når man i samtalen og i forsøget på at komme godt overens, viderebringer noget, der ganske enkelt ikke er sandt. Og det er faktisk lige præcis det, der sker. Pligten over for den fremmede er en central del i alle religiøse traditioner. Sig det lige igen. Pligten over for den fremmede er en central del i alle religiøse traditioner. Og så kommer opbakningen fra rabbineren og fra biskoppen. Uanset om vi er jøder, eller kristne, eller muslimer. Og så har de endda inddraget proselytter, der overhovedet ikke kan forventes at have nogen som helst forstand på alt det her. Uanset om vi er jøder, kristne, eller muslimer. Vi er flere, der har kritiseret den her udmelding fra de kirkelige ledere. Og et af de spørgsmål, vi er blevet stillet, det er, hvad mon Jesus ville have sagt, hvis han havde stået midt iblandt dem? Det kan selvfølgelig være svært at vide, men jeg har et bud på, hvad han måske kunne have sagt. Lad mig læse op fra Bibelen, fra Matteus evangeliet, og det er kapitel 18 og vers 6, og her siger Jesus sådan her. Men den, der bringer en af disse små, som tror på mig, til fald, var bedre tjent med at få en møllesten hængt om halsen og blive sænket i havets dyb. Ved verden for det, der fører til fald. Vel må der komme fald, men ved det menneske, som bliver årsag til fald. Og nu skal vi så bevæge os lidt videre i udmeldingen fra Resam. Men inden vi gør det, så vil jeg bare opfordre til, at hvis du ikke allerede har abonneret på kanalen, så må du meget gerne gøre det. Der sidder en knap hernede, hvor der står abonner. Klik på den,
så har du abonneret. Det koster ingenting, så det er en god måde at støtte kanalen på. Det er også en god idé lige at klikke på klokken og klikke på alle, fordi så får du besked hver gang, der kommer noget nyt på kanalen, og så går du ikke glip af noget. Og lad os så prøve at kigge lidt videre på, hvad de siger i udmeldingen fra religion og samfund. Det er politikerne, der skal beslutte, hvor stor indvandring vi kan have. Men disse beslutninger skal også formes af gæstfrihed. Og vi forventer, at de, der kommer hertil, overholder landets love. Ja, det kan man naturligvis ikke være uenig i. Men hvordan er det så lige, det går med at overholde landets love? Vi ved godt, at unge med en anden etnisk baggrund end dansk fylder meget, for eksempel i kriminalitetsstatistikkerne. Men det skyldes hverken hudfarve eller religion. Nej, naturligvis skyldes det ikke hudfarve. Lad os lige høre resten også. Men det skyldes hverken hudfarve eller religion. Det skyldes nærmere deres sociale vilkår. Ja, se, det troede jeg faktisk også engang. Jeg har endda skrevet læserbrev om det. Og hvis du vil tjekke op på det, ja, så kan du søge på mit navn, Per Holbo, omkring år 2005. Og det er i enten Vejle Amts Folkeblad eller Horsens Folkeblad. Så kan du se, at jeg har skrevet læserbrev lige præcis om det emne, og hævdet, at ja, det handler om socioøkonomiske forhold. Og lad mig lige for en god ordens skyld her understrege, at jeg naturligvis ikke tror en tøddel på, at kriminalitet på nogen måde kan have sin rod i hudfarve. Bare lige for at sætte det på plads. Men rent faktisk så er det sådan, at når man arbejder med statistik, så kan man korrigere for de faktorer, man ved også har en påvirkning. For eksempel så ved man, at unge mænd i højere grad begår kriminalitet end ældre mænd eller kvinder på den sags skyld. Man ved også, at de sociale forhold har en betydning. Det er det, man kalder for socioøkonomiske forhold. Og det kan man korrigere for i beregningerne. Så lad os lige prøve at forholde os til fakta her. I en kronik af Jan Plovsing fra Danmarks Statistik i 2004, og det er ganske vist lang tid siden, det vender vi lige tilbage til, men i den kronik, der forklarer Jan Plovsing, hvordan det her foregår, og han forklarer, hvad resultaterne så er, når man har korrigeret for både alder og for socioøkonomiske forhold. Han forklarer, at når der er korrigeret for både alder og socioøkonomiske forhold, ja, så ligger straffelovskriminaliteten for indvandrere og efterkommere med ikke-vestlig baggrund 24% højere end for andre. Når man ser på voldskriminaliteten, er vi helt oppe på 43%. Og husk, det er altså efter korrigering af alder og socioøkonomiske forhold. Og så lovede jeg jo at vende tilbage til det her med, at den her kronik er ret gammel, nemlig fra 2002. Men man skal ikke tro, at det er blevet bedre i mellemtiden. Statistikker fra 2008 og 2013 viser faktisk, at det er blevet værre. Her kan man se, at overrepræsentationen blandt ikke-vestlige indvandrere og efterkommere, den er steget til 68,9% i 2008, og den er på 60,9% i 2013. Så det er altså ikke blevet bedre i mellemtiden. En af de lande, der virkelig sparker til den, det er Libanon. Kan man så af de her tal konkludere, at det er islam, der udgør problemet? Nej, på ingen måde. Statistikker, de viser kun tendenser. De viser ikke, hvorfor tendenserne er, som de er. Og det er faktisk heller ikke det, der er min pointe her. Min pointe er, at man kan ikke undskylde sig med socioøkonomiske forhold. Det kan man ikke påvise. Tværtimod, så kan man påvise, at det ikke er det, der er afgørende. Når man altså kan konstatere, efter at have korrigeret for både alder og sociale forhold, at der er en overrepræsentation blandt
indvandrere og efterkommere fra ikke-vestlige lande, både i forhold til brud på straffeloven generelt, men især når det gælder voldskriminalitet. Ja, så bør man stille sig selv det spørgsmål. Er der en fælles faktor for alle, eller i hvert fald de fleste af de her ikke-vestlige lande? Og det er der faktisk. Ud af de ikke-vestlige lande, som ligger i top 10 over overrepræsentation, ja, der er der kun et enkelt land, som ikke er muslimsk. De resterende er overvejende muslimske lande. Har man nu påvist, at det har noget med islam at gøre? Nej, det har man stadig ikke. For der kan stadigvæk være andre faktorer på spil. Der er brug for at kunne påvise, at det har noget med islam at gøre, så er der brug for at påvise en teoretisk sammenhæng mellem islams holdning og så den handling, som muslimer foretager sig. Og alt det, eller ikke alt, men noget af det, det kigger vi på i næste video, som gerne skulle komme ud i morgen. Så jeg håber, at vi ses der. Her til slut så vil jeg bare lige sige tak, fordi du så med. Og så vil jeg opfordre dig til at kommentere på videoen her. Du må meget gerne dele videoen på de sociale medier. Og du må gerne gå jihad på dig-knapperne. Vi ses i næste video.